Hej, og velkommen til dag 2. Simpelthen helt bombet. Vi har været til Brando. Molly, hun er blevet ja, til Molly i dag. Så vi har været i svømmehallen. For der kan man godt holde en dåb, når man bor i Brejning, åbenbart. Og jeg tror, altså, det er som om, der sidder noget fast. Jeg har noget svømmehal inde i øret endnu. Jeg tror, jeg har fået vand i hjernen. Føj! Jeg har meget vand i hjernen, Monika. Fy! Vi skal se det! Pakke nummer 2. Hvad kan det være? Kan det være en skrabeklænder mere? Jeg tror det. Eller er det en pony? En brun æske. Altså, hvad fanden er det her? Hvorfor er ikke nogen sav, når jeg lige... Og vi får en kop. Verdens dejligste piger. Og så er der et billede af, ja, nu er det hende, der hedder Molly. Nu hedder hun ikke bare lille, tykke, fede baby mere. Nu hedder hun ægte Molly og Camilla. Så en sødling og en galning. Så nu kan jeg sidde og drikke, mens jeg kigger Camilla i øjnene. Men det kan jeg faktisk. Så skal jeg hælde ud over mig selv. Eller ud ned i min hånd. For... Fedt! Tak skal jeg. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg glemte hendes svømmehal. Kalender mod millionerne. Et juletræ. Og det var faktisk på den, hvor der var juletræ i forvejen, så nu er jeg faktisk nærmest allerede på kurs mod den første million, kan man sige. Og herover der var en hjort, så der tager vi lige en kraftedme du. En hjort mere, altså det er smukt. Det er næsten poesi. Igen, juletræ, hjort, juletræ, 2, giver 4, giver den 2. december, divideret med 2. Fanden mere. Jo, for fanden. Ja, nu har jeg godt lige fået et par bajer over i svømmehallen der med lige et par, du ved, lige en badebajer og en saunabajer. Nu må jeg åbne den første. Oi, Skagen Bryghus. Der skænkes med kærlighed. En ellekrattet. Ellekrattet. Er det bare lidt så forkert? Ellekrattet. Er det et ret, der er elk? Kælkeret, ved jeg ikke. Julevin på 8%. Den prøver vi. Bare nydes afkølet. Ja, den er godt at vælge. Hold din kæft, Maja. Den er sgu varm. Ost. Vi er nødt til at gøre det hurtigt, ikke? Der er fuld af gæster derude, du ved, efter svømmehal, og de vil fandme ikke gå hjem, du ved. Der er jo ekstra mad og bajer til over, så tænkte vi, skal vi lige rende med hjem? Nummer 2. Og der har haft edme en ost dernede igen. En Ilchester Edam. Eller Edam. Eller Eda. Skal Taiwan smage igen? Jeg tror, Taiwan passer baby lige nu, så det er slipper. Ja. En Edam. Altså, du kan godt lige stå sådan. Jeg står nok, altså, hvor gammel den er, eller hvor ny den er. Men du kan godt lige stå sådan. Det her, det er en ost, der... Eller... Se, edam, det er mere mig. Lige en ellekrattet og en edam. Hvad fanden er det, jeg siger? Nu kan jeg kunne drikke med den her. Ej, det er kun til gløk. Ej, nu er jeg kraft, nu er jeg blødt på kroppen. Ej, men for helvede, jeg kan da ikke. Jeg er så gammel, jeg bare går i stykker. Jeg har været i vand, så længe jeg var ved at opløse nu, og begyndt at bløde. Nu er blødt ud på hele kroppen, for helvede. Perfekt, krop, krabbe, bajer. Jeg tror, jeg har vand i hjernen. Det var det. Hov! Hold da kæft, er der også en t-shirt? Prøv på det. Fy! Prøv lidt. I got 99 problems. Men det er det samme koster en t-shirt. 99 som kroner pand. Køb den før. Bare før. Køb den før. Det er en dejlig ellekrattet øl, det her faktisk. Det er lige så, man får lyst til at gå ned under bordet og drikke. Vi ses. Nej.